vi er først og fremmest en sengebutik. Der har rigtig mange senge i et meget, meget bredt udvalg, synes jeg. Det skal være sådan, at de fleste de kan finde en rigtig god seng her. Så er vi jo lidt specielt på den måde, at vi jo selv også der bestemmer, hvad er det for nogle sengemodeller, vi vil have her i butikken? Hvad er det for noget, som vi synes, der dækker folks behov? Vi er ikke sådan dikteret overfra, og det er en kæmpe fordel. Donald Pilo er egentlig absolut mest kendt for deres gode hovedpuder. Og jeg tror, det er en af de puder, som der er blevet taget mest med rundt i kufferten rundt omkring. Fordi folk kan bare leve i en Donald Pilo-pude. Der er de utroligt stærke. Det er suveræn mest kendt for. Og så, at det er, Donald Pilo er et latexprodukt. Altså en gummi, udvundet ud af gummitræer det hele. Det er, som vi ser her, en massiv kerne med huller i. Det er simpelthen, den er zoneinddelt i 7 forskellige zoner. Så den passer til skulder, vi får ned her, og hoften, vi får ned i her, lidt blødere, og så støtter den op og gør lidt mere fast de steder, hvor vi har behov for det. Og så har jeg den her nye latex, de kommer med naturgummien her i stedet for, før jeg havde din gamle dags tal og læge. I dag giver de en 15-års garanti, som vi også ser her. Der er forskel på garantien på en latex og en fjer. For en latexgaranti, det er, at den må ikke blive flad her midt på. Bliver den mere end 2 cm flad i løbet af 15 år, så får man simpelthen en ny. Husstøvmider kan ikke leve i det. Det er utrolig allergivenligt ved, at det er naturprodukt også og det hele. Det er åndbarhed og det hele. Det gør den mere tør end en syntetisk latex. Så derfor har den alle de her allergitest. Og fleksibilitet, det er jo, at vi kan krølle den sammen. Vi kan rulle den sammen fuldstændig og helt aldeles. Og det kan vi også med madrasser ned i. Og det gør den der fleksibilitet også, når vi skal ned i det hele. Så der er ingen hårde kanter, der er ingenting, der er ingenting strider imod eller noget. Vi har butikken her, som sådan lidt af vores hovedbutik. Så har vi en butik i Struer, hvor vi har ansat Henning, som passer det dernede. Vi har en butik i Herning, hvor Christian han arbejder. Og så har vi vores webshop, hvor vi mest af alt sælger dyner og puder og sengetøj, hvor der også en gang imellem er nogen, der får lyst til at bestille en seng. Wonderland er et rigtig godt norsk produkt. Norsk produkt har en masse gode benefits fra starten af, at det er, der bruger vi 5 års total garanti, reklamationsret, evig garanti på stille fjerde brud. Det er simpelthen direkte overført fra Norge. I stedet for de her 2 års reklamationsret, så har man 5 år. Så det er lavet ekstra godt på den måde. De har nogle rigtig gode detaljer. De er lavet med posefjeder, forskellige højder og forskellige polstringer, alt efter hvor god kvalitet man vil have. Der er 3 forskellige, men altid med posefjeder og med zoneinddeling og aftagelig vaskbar betræk. Selve betrækket her, det sort her, topmadrasser kan selvfølgelig vaskes, men selve betrækket her kan også pilles af og vaskes. Det er et helt unikt stof, de har, som det falder mig ikke, det er lysægte og det hele, og det kan tåle at blive vasket rigtig, rigtig mange gange, uden det overhovedet kan ses. Også selvom du vasker kun den ene frem for den anden. Så det er et unikt produkt, og du kan bare lige lyne der og lægge en ny kerne i det hele. Så det er utroligt stærkt hele vejen igennem, og madrasserne dernede er fuld lige med den, når fjerne falder ud eller andet. Altså det er rigtig, rigtig godt og stærkt produkt, også fordi de selvfølgelig lever op til de her kvalitetskrav, de satte sig selv i og det hele. Hvad er det, vi skal kigge efter, når vi finder en ny seng? Og der vil sige, der er det simpelthen så vigtigt, at man kommer et sted, hvor man bliver spurgt om de rigtige ting. For tit så er man egentlig ikke klar over, hvad er det, vi har brug for. Har vi brug for elevation, eller har vi ikke brug for elevation? Hvis vi nu tager den her helt unikke bund her, så er den sådan, de er lidt stærkere end normalvis. Fordi det, vi gør her, hvor vi løfter ned i fodenden, det er der ikke ret mange der fabrikanter, der tør at sige god for, at den er så stærk. At, det er det svage punkt på en elevationsseng. Så nu kommer den her lige så stille og roligt. Den har jo lige en par ekstra kilo, den skal op nu her. Så det kan altså holde til, og det garanterer de også for. Så det er sådan nogle afklarende spørgsmål, som jeg tænker, det er vores rolle at stille nogle afklarende spørgsmål, som man når frem til, hvad er det så for en seng? For så er det mig, der kan fortælle til sidst, jamen, så er der de her muligheder, det kunne være noget. Og så er det jo kunden, der skal vælge, hvad er det så, vi vil inden for det. Men det er super vigtigt der med, at man får noget hjælp til at få sorteret noget fra. I sidste ende skal man ikke have en hel sengebutik, i sidste ende skal man have én seng. Og det med at finde den bedste vej til at finde, hvad er det så for en i hele den butik her, som er vores.
Man skal vælge en wonderland, når man vil have lidt tryghed. Altså det er igen den gode kvalitet her, hvor vi ser en lidt længere livslængde af det hele, og bedre komfort hele vejen igennem. Alle deres top, man også har i dag, er en sommerside og en vinterside, så man kan vende, om man vil have bomulden opad til sommer, eller man vil have hulfiberen opad til vinter. Så man får lidt varmere om vinteren og det hele. Så det, og man skal vælge en wonderland, når man vil have en god tryghed i et godt produkt, der holder lang tid, og man har en fleksibilitet og en god posefjeder er det hele i, så det er nogle muligheder. Og så har de hele spektret i elevationsseng, fladeseng, kontinentalseng, løs madrasser det hele. Synes vi er gode til at give os tid til, når folk kommer ind, at en seng ikke bare er en seng. Det er jo det møbel, som folk de bruger allerflest timer i, hvis vi ser med sofa og lænestol, kontorstol. Så der er ingenting af det, som vi bruger 8 timer på den måde, som man gør ved en seng. Og der spænder det er jo vidt, for nogen er en seng et sted, hvor man ligger, og de har ingen problemer med at sove, og for andre er det blevet noget vældig kompliceret, noget som kræver lidt ekstra. Tempur, de er jo ligesom Dunlopillo, utroligt kendt for alle deres gode hovedpuder. Forskellige puder. Den her er jo deres mest kendt pude, hvor den giver en nakkestøtte det hele ind, og en god trykaflastende. Det er et kæmpe stort produkt inden for Tempur, også ved os. Den her smidighed, altså, som vi også ser her, altså, det kan give sig og forme sig. Det er ikke bare hurtigt, eller det er ikke hurtigt, det er stille og roligt, det kommer op igen og giver den gode støtte omkring. Og det er også det, der kendetegner madrasserne, fordi det er dødt materiale, og det er det, vi ligesom kan illustrere ved de her, hvor vi har en tung kugle her. Det er det, vi kender, det kan fjedre det hele, og når vi kommer op på en Tempur, det er dødt materiale, den dør fuldstændig, og det er det, det er den fornemmelse, vi også har, når vi kommer ned med madrassen. At det mærkes helt klart anderledes end alt muligt andet. Det er en anderledes, ny fornemmelse for langt de fleste. Fordi det der med, at den bare, det er jo ligesom, du ligger der bare. Og så falder du ned med madrassen stille og roligt. Man har en roligere søvn, fordi man laver simpelthen støbeformen af sig selv ned med madrassen og det hele. Der er helt klart en tendens til, at senge, de må godt koste nogle penge. At folk tænker, at seng, det er ikke bare lige noget, vi jager op i indkøbskurven i et supermarked. Altså, det er noget, vi både bruger noget tid på, men vi bruger også nogle penge på. Vi har en forventning om, at det holder noget tid. Hestens. Det er vort kære barn. Det er hestens. Det er suverænt det bedste, der findes på markedet. Det er, de har lavet seng i 1,5 år nu. 160 år endda. Så de har rigtig, rigtig god lang historie for at lave seng. Rigtig gode seng. Og det er et svensk produkt. Det er den gode, klassiske håndværk fra Sverige og det hele. Og så laver de rent naturmaterialer. Og det er derfor, de også giver den lange levetid. Fordi det er rent naturmaterialer hele vejen igennem. Altså, det er jo, som vi ser i en topmadras her, gode gammeldags materialer. Der er mange, der tror, det er nyt, men det er gammeldags materiale. Krølhår, som vi har her, det er hestehale og mange lille smule kreaturhaler indimellem også. Det er polstringsmateriale fra møbler i gamle dage også, som så blev brugt til sengene. Det har nogle unikke fordele. Selvfølgelig er det ren natur, men det har også den spændstighed hele vejen igennem og åndbarhed. Det er jo sådan, frem for skum og latex, som er lidt ligesom en svamp, der er det her lige nøjagtigt modsat. Det binder ikke fugt på nogen som helst måde. Og jeg vil sige, når vi har sådan en topmadras som det her, så har du altid luftcirkulation ind i, du har lidt spændstighed, og så har du al yderst bomuld uld kart sammen, som vi fra naturens side og tøj også kender fra det. Det er godt til at transportere fugt og sved og det hele. Det er i topmadrassen, der er ikke så utroligt åndbart helt, men det er nøjagtigt samme, der ligger i madrasserne, alt efter hvad for en det skal være, hvor meget der er i, altså om det er en boksmadras, en kontinentalseng eller elevationsseng, men i princippet er det nøjagtigt samme topmadras og det hele. Så det giver en rigtig god åndbarhed og smidighed. Det kan give sig, det er løse materialer, der kan give sig. Og det vi kender hestens fra, det er jo alle de her pæne blå tern og det hele. De fås i dag i 25 forskellige farver, og kan egentlig også fås i ens farve det der, hvis det skal være. Så væver de tern det hele. Og du har en seng i minimum 30 år her. Du får en god, gedigen kvalitet. Du ved, det holder år efter år og det hele. Og du får den her åndbarhed. Altså,
du kommer ikke til at ligge i bad i sved. Det er ren natur hele vejen igennem, og det er rigtig, rigtig godt hele vejen igennem. Og de mange synes jo, at når de har fået en ny seng, så er det også rart med noget lækkert tilbehør til. Der er selvfølgelig dynerne, og det er jo sådan lidt specielt, eller lidt forskelligt, om man er en kold eller en varm person, og lang og kort. Udover det, at dyner er ikke så frygtelig kompliceret andet, end at man skal sørge for at købe sig nogle ordentlige dyner, så man ved, hvad der er inde i. Så er der hovedpuder, som er en stor artikel her, hvor vi har rigtig mange mennesker, som kommer og siger det. Jeg har aldrig fundet den hovedpude, der passer. Jeg spænder i nakken og sover dårligt, og kan ikke falde til ro om aftenen eller have ondt, når jeg står op. Jeg synes, du skal prøve den her også. Okay. Fordi den giver det samme nakkestøtte på den lidt en anden måde. Der synes jeg, vi er gode til i vores pudeafdeling at hjælpe folk til at finde den rigtige hovedpude. Vi kommer simpelthen ned og ligge her i butikken, og så prøver vi simpelthen af fra en ende af. Giv os den tid, det tager at finde hovedpude. Så den er bedst sådan der? Kun altid. Ja, det er godt. Jeg synes, den ånd, som vi har her med, at vi giver os tid, at vi ved, hvorfor vi har tingene, og at den der individualitet i forhold til kunderne, den synes jeg helt sikkert, vi når ud med i begge butikker også.